Tropisk vinter. Isbjørnen hviler sig under palmetræet. Hun har boltret sig i det badevandsvarme hav. Hun har tilpasset sig tidens tag. Kosten er skiftet ud fra sæler til sardiner, der må jages døgnet rundt. Ungerne gemmer sig i klippens kølighed. Sandet brænder, selv i skyggen under palmetræet. Mennesket lever i afklimatiserede huse, bevæger sig ud, når solen er nede. Hun har menneskelede, slår til, når chancen kommer. Haps, så kan de lære det. Der er vel grænser for, hvad man som bjørn stiltiende skal sluge. Isbjørnen hviler sig under palmetræet.